Hej og velkommen til. Jeg har tænkt mig sådan her og smage surstrømning for første gang. Jeg har aldrig smagt før. Og derfra har jeg så inviteret en rigtig god ven. Kom på, det var dybt. Kan du sidde? Sæt. Så der havde jeg tænkt mig, at vi skulle smage den her lækker herlighed. Jeg tror, det bliver ret... Nej. Sæt. Jeg ved ikke rigtigt, jeg er ikke særlig handig til det her. Okay. Uffer så. Okay, der fik jeg da godt nok smukket op i hovedet. Passe. Nej, passe. Passe. Ja, du kan lukke det. Passe. Nej, det er en finger. Og hvad er det her? Bare herligt. Passe. Jeg ved ikke engang, hvordan det her kommer til at... hvordan man smager på det her. Puh, ja. Basse. Ja, jeg ved godt, du kan lukke det. Jeg er nu ved at have den helt åben. Jeg synes, men det jeg frygtede, så synes jeg ikke, det er så slemt. Men nu må vi se, godt hvad den skal åbnes lidt mere. Basse. Ja, det kan sjovt. Den ser ud som om, du godt kan lide det. Ja, hvor er du dygtig. Gud, ja. Ja. Så det her, nu går mig allerede fluerne på hånd, der er det går hurtigt. Så lad os se på herlighederne, som svenskerne rigtig godt kan lide. Ja. Passe. Ja. Ligger i sådan en dejlig lage, det her sur kom. Hvad ser det er bare en bid nu. Passe, du skal selvfølgelig også have en. Du skal selvfølgelig også smage det her. Herlighed. Og fluerne kommer allerede. Jeg ved ikke, om det er sådan her, man smager på det, men det havde jeg tænkt mig. Ej, fluerne kommer. Det var da helt vildt. Ja, passe. Den kan jeg sgu godt lide, men jeg tror det er, fordi det er mega meget salt, så... Basse? Hvad siger man? Ja, hvad siger man? Ja, dygtig! Så det ser ud som om Basse godt kan lide. Så... Okay, jeg tror bare, vi holder her.